ingen idé, om du fik landet din samvittighed før. Jeg tykker! Ja, jeg er ikke stor træt. Lad mig høre! Hvem var det, der slog Just ned og skaffede mig 2 år? Det var ikke mig! Hvem var det så? Det var mig! Godt! Ja! Hvor godt du kom, Hal. Jeg har brug for et vidne. Gentag så. Hvem var det, der slog Just ned? Det var mig! Hjælp mig så op! Det var en ordentlig gede. Ja, og den kan tale. Lad ham bare regne. Han kommer ikke langt. Det skal jeg nok sørge for. Nej, han vil jeg selv ordne. Jørgen,